Hej YouTube! Her kommer min Let's Play med Metin, og det er med ham der hedder Anders. Ja, dig. Og jeg hedder det samme, men jeg er bare inde på en anden. I den her er jeg bare rødrig. Men ja, jeg tænkte mig at begynde at træne lidt, fordi at han har allerede en, og så... Hvad level er du, Anders? Så kommer jeg i level 16, og så kommer jeg over til ham, og så kan han træne mig sådan over i Ork Midt, sådan der-agtigt. Nej, selvfølgelig kan du ikke det. Det er pisse svært at finde rundt i rødrig, når man plejer at være blå, ikke? Men vi havde bare... I starten der havde vi bare lyst til at spille et sted, der ikke er fyldt med shops og alt muligt. Der er jo næsten aldrig nogen her i rødrig. Jeg tror vi har set en rende rundt herinde og træne, ikke? Mere har vi ikke set. Og så et par blå, der har været herinde. For at tjekke, om der var nogen, tror jeg. Hvad så YouTube? Ja, der er han så igen, min lille bror. Nej, ikke i dag. Nej. I hvert fald ikke lige nu. Eller ikke i dag. Ikke nu. Nej, ikke i dag. Burde bare slet ikke kunne være muligt at, i level 4 at kunne nakke tiger, vel? Nej, man kunne næsten ikke engang nakke vildsvin i level 4. De er skadet alt for meget. Ikke til kode inde på DK. Du er med 20. Awesome. Jeg skal også lige, jeg mangler sådan 11 levels. Så der går lidt tid. Men jeg har ikke fået det der fraps endnu, så jeg kan kun filme 10 minutter. Men ja, det ved jeg ikke. Anders, jeg kan godt være sammen i dag. Der går bare 2 til 3 timer. Vi skal ud og hænge valgplakater op, mig og Bjarne. Enhedslisten. Du ved jo min mor. Hun går meget op i det der. Ja. Jeg har sådan tænkt mig at spille lidt Tagget eller lidt hvis min computer kan trække det, så lidt Call of Duty Black Ops 2, men det kan den sikkert ikke. Men når jeg får penge og råd, så giver jeg mit kontonummer til min grandfætter. Så bygger han en stationær computer. Han trækker bare penge ud af min konto, så jeg får sådan en bedre computer. Han bygger til mig. Og så kommer han med den. Ja. Men jeg stiger jo også meget hurtigere end dig, så det er fint, at du træner. Jeg mangler kun 6 levels. Ha! Awesome. Kan du seriøst træne i Ork Midt? Nå, lige udenfor. Ja. Vi kalder det regnbuesvær. Lad være med at hate på os. Nej. Jeg har ikke jeg har det downloadet, men jeg har jo heller ikke uploadet nogen videoer endnu.
Ligger min første video ind? Det ved jeg ikke. Jeg tror det bliver i dag, når du har lært mig det der Movie Maker. Hvad? Vino Canino. Jeg er level 10, så level 10 på 5 minutter. Plus at jeg ikke har trænet så meget. Jeg har bare gået rundt og snakket lidt også. Jo, jeg køber også lige selv kapper, så det er det man får i starten. Prøv at tænke, der kommer en lille bitte smule lag spikes, ikke? Ellers så kan min computer trække Skype plus optage imens. Så der skal ikke så meget til. Hvorfor tog jeg egentlig den her op? Fjorten. Awesome. Husk nu hvad Jim han sagde. Ikke plus ved smeden køb de der metal nogen der. Så er det kun stenen der kan gå i stykker. Jeg tager faktisk også det her som en lille tutorial til dem der er nybegyndere. Så ja. Ja. Men jeg gider altså ikke til at sige med Anders, fordi at jeg kan også bare kalde det Black MT2 og så skrive ned i det der ting der with Anders og tutorial eller noget. Det kan man jo også gøre. Men det skal vi snakke om nu. Ja, og når jeg kommer i høj nok level, så skal vi ind og træne derinde, hvor man får de der 50 og 55 af svær spyd der, ikke? Hvad level er du? Jeg er snart level 17. Jeg nakker bare lige en sten. Selvom jeg sikkert ikke kan. Hvad? Jordi. Det må være et sygt svært så. Der går ikke lang tid, så skal du sikkert bruge muslinger eller noget. Er det ikke irriterende? Wow. Jeg har snart skadet halvdelen på den. Uden at der er kommet nogen monster. Hvad er det du bruger FMS? Nå ja. Nej, ikke. Pludsede du 9 et spyd i går? Jeg spillede dæk i går. Ja, de er så fucking dyre. I shops. De er fucking dyre. Jeg kan godt huske, at vi købte